Eftersom han heller ikke vil stå på balken, ja, så synes jeg godt nok, det er pænt. Det er godt, ja. Anden. Og han har, hun har godt nok godt med sig. Ja, det har været lige så nemt slip som hendes far. Han har også spurgt, hvordan har du fået det lært? Hun har taget det mere roligt, så hun ikke får tusind på flere andre. Og så er det ikke så fint på noget, når man begynder at bygge hende. Åh, oh, det er det. Det er det. Ja, det er Det er noget, man kan lade. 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 Det er noget, man